den her samling i aften og hele det her den snak, vi ligesom stille og roligt bevæger os ind i, står lidt på skuldrene af en kampagne, hvor I ligesom hyldede venskabet. Hvor vi ønsker at tage det lidt videre den her gang, og måske dykke lidt dybere ned i relationer. Det er jo noget, vi alle sammen er forbundet af, om det er venner, eller det er familie, eller det er arbejdsliv. Så trækker relationer ind i det hele. Det stikker ligesom ind i det hele. Men jeg har jo bunker af unge veninder. Og jeg tror ikke, der er nogen af os, der tænker på, om vi er unge eller gamle. Eller det har noget at gøre med, om man er på bølgelængde, om man kan give hinanden noget. Om man kan, for eksempel hvis man har det dårligt eller helvede til, at man har en, man kan henvende sig til, som man stoler på. Man kan sige, jeg har det bare af pommer til, og så kan man læse af, og så ved man, at det kommer ikke videre, om man har brug for måske et råd, eller man har bare brug for at læse af simpelthen. Mm-hmm. Og det betyder altså, synes jeg, enormt meget, mm-hmm. at man har nogen, man kan stole på. Mm-hmm. For jeg tænker på, at jeg har mange venskaber, som går meget, meget langt tilbage. Og har virkelig haft, når jeg tænker på hele den udvikling, som de her venskaber har ført med sig, at der har været perioder, hvor jeg ikke føler, at vi har haft noget til fælles. Man har gået igennem perioder, hvor man, selvom man har været meget tæt, så lige pludselig kan der ske ting, hvad omstændigheder, der gør, at man lige pludselig føler, at man vokser fra hinanden. Og der er jo forskellige måder, som både veninder og især, hvordan man takler de her forskellige perioder, man går igennem livet, hvor det kan være svært at komme måske tæt på en ven. Der kan være folk, der ligesom forpupper sig lidt og ikke ønsker, at man bliver en del af det. Jeg tror også, man skal have tålmodighed med sine veninder. Man skal have tålmodighed at sige, det er okay, at hun har en periode. Den periode kan godt være 5 år eller 10 år, hvor man ikke måske ser så meget til hinanden, men det kan komme tilbage igen. Man skal passe på, at man ikke er for nøjeregnen, eller for, fordi der kan være nogle omstændigheder, der gør, at vi alle sammen reagerer i perioder på visse måder, hvis man går igennem en svær tid. Og det er måske nogle gange svært for andre at forstå. Mm. Men også at lære os nogle gange at kunne stille krav til hinanden. Altså, jeg kan godt finde på nogle gange, i hvert fald i mine unge dage, at være sådan en, jamen okay, det her det fungerer ikke, jamen det er fint, you do you. Så trækker jeg mig. I stedet for egentlig bare at være ærlig og sige, jeg ville ønske, du havde reageret på den her måde, på det her tidspunkt, for så kunne vi have talt om det. Og sådan at være lidt i det der ubehag, uden at det egentlig skal være happy-go-lucky hele tiden, fordi hvordan lærer man egentlig at sætte grænser over for et fremmed menneske, som man egentlig ikke er i familie med? Det er jo også noget, svært, man skal lære. Ja. Altså, ikke sikkert. Folk takler helt forskelligt. Mm. Men jeg synes, det kan være svært at have konflikter med veninder, fordi det er ligesom, vi er jo veninder, og vi kan godt lide hinanden, og der er ikke noget galt. Men derfor kan man jo sagtens støde sådan hovederne mod hinanden. Ikke? Og det synes jeg nogle gange, der mangler et sprog til. Eller sådan en, jeg er også konfliktsky. Det tror jeg, alle er i sin eller anden vis grad. Men kæft, hvor er der meget at hente i, hvis man tør at tage dem. Ikke? Eller, for som du siger også, det er jo den måde, man også lærer hinanden at kende på. Jeg synes altid, hvis der har været et eller andet sammenstød, i hvilken som helst relation, så man trækker vejret lidt friere bagefter, fordi man har fået sagt det, man egentlig gik og tænkte, i stedet for, at man skal, det koster så mange kræfter at gå og pakke det ind. Ikke? Men altså, nogle gange er afstand også godt, altså, ja. Fordi at apropos det med rummelighed, det kræver også noget mod at sige, jeg vil gerne give dig plads til, at du selv kan finde ud af det. Og den plads et eller andet sted har også noget med tilgivelse at gøre, fordi hvis vedkommende kommer tilbage, så skal man ikke hold fast i noget, der gjorde, at afstanden kom ind. Men det er også meget tidspunktet, man møder dem på ens liv. Og er man på en dannelsesrejse, sådan rent, altså fordi nogle af de allerbedste venner, jeg har, det er jo nogle af dem, hvor at rigtig meget min identitet ligesom også blev skabt i teenageårene. Altså, og det er der, man prøvede ting for første gang. Første cigaret, første gang, man var fuld, første kys, første alt muligt for første gang. Ikke? Og det kan man også have senere hen, ikke? Første job. Hvem var det, man havde der, eller hvem var det, eller første rolle, eller hvad? Der kan være nogle ting, der hænger ved der. Venner er vidner. Ja, nemlig. Hvor kigger du hen, når du sådan skal lade dig inspirere, eller hvis du skal hente energi, eller kigger du mod din mor, eller? Det gør jeg meget, men jeg kigger også på mine veninder og mine omgivelser, og sådan folk, jeg enten følger med i deres liv, eller sådan. Det er meget sådan, ja, mine omgivelser. Men meget min mor.
Ja, det kan jeg ikke løbe fra. Er det begge veje? Det er jo begge veje. Altså, det er jo, og der føler jeg mig også meget privilegeret, og nu også min far, som siger det samme, og også mine forældre, at der er man jo også meget beriget ved at have både forældre og sine børn. Og forskellige generationer, jeg lærer jo rigtig meget, også af mine børn. Og nu, når jeg laver smykker, så er det jo skønt for mig også at kan, hvad skal man sige, følge med der. Det føler jeg giver utrolig meget. Og det der med en gang, men også lige at holde ligesom, sige til mig selv, jeg må også lige give plads og lytte og være åben over for andre nye idéer og andre input. Og jamen, på mange, jeg synes, jeg lærer noget hver dag, ikke? Jeg kan ikke rigtig lade være med at blande mig, og jeg ved godt, at nogle gange skal jeg ikke gøre det. Men der er jo nogle gange, hvor der er noget, man ved, at man er nødt til at sige. Nogle gange er der noget, man ved, som man er nødt, ja, man er bare nødt til at sige det, og så kan det godt være, at det er irriterende at høre, men altså, hvis der er noget, jeg virkelig er i tvivl om, og ikke rigtig ved, hvad jeg skal gøre ved, så spørger jeg min datter, og hun er vis, det er hun, og hun siger sådan, og hun lægger ikke fingre imellem, og hun siger sådan, for et ærligt svar. Og så siger jeg, nå ja, fordi hun er logisk, og det er ikke altid noget, jeg synes er rigtig sjovt at høre, men hun har altid ret. Og jeg tror måske, jeg har én evne, som er pæn. Jeg kan godt... Nej, jeg tror godt, jeg kan godt sige, jeg har taget fejl. Det, der er vigtigt for en, det vigtigste, det er ens børn og ens børnebørn. Det er ikke en selv. Når de har det godt, har man det selv godt. Ja, helt sikkert. Og jeg mener, jeg har det udmærket, så jeg kan ikke klage. Nej, det er meget vigtigere, hvordan de har det. Helt sikkert. Charlotte, du sagde til mig, at jeg ser lidt mine børn som en buket. Jamen, jeg har egentlig altid også sagt til jer netop, fordi vi også har talt om det her med, når vi havde inviteret nogle veninder sammen, problematikken i en vis alder, og nu ikke så meget mere, men også før i tiden, kan jeg godt sætte de her veninder sammen, som jo er meget, kan være meget forskellige. Hvor jeg synes, det er en styrke at have venskaber og veninder, som er meget forskellige. Som man diskuterer forskellige ting med, som man kan spejle sig selv i, eller man bliver inspireret på begge veje. Jeg har veninder, som jeg taler mere, altså hvor begge, altså bøger og litteratur, og andre veninder, hvor det er blomster og haven, og andre, hvor, det, altså der, hvor man ligesom har forskellige ting. Nogle, der, hvor vi elsker at mødes og sidde og lave noget håndarbejde og tale samtidig. Så jeg ser det ofte som en buket af forskellige venskaber og kvinder. Jeg elsker, når jeg sådan har samlet alle mine venner i et rum, eller veninder i et rum, og ligesom se mig omkring og tænke, sikke en masse virkelig skønne, stærke og skønne kvinder, som når nogen går meget langt tilbage i venskab, og nogen er forholdsvis nye venskaber. Og det, jeg synes, det er sjovt at nogle gange at gå træde tilbage og iagtage. Det er, når man holder store fester, de få gange, jeg har holdt sådan en runde fødselsdag eller barnedåb eller sådan noget. Når man så har inviteret folk fra forskellige dele af sit liv, og man ikke nødvendigvis ved, hvordan det kommer til at gå, men så pludselig ser nogen, man slet ikke havde regnet ud, der står og snakker sammen. Jeg synes, det er meget rørende, når man ligesom kan se hele sit liv. Ikke? Helt og de har jo noget til fælles, venskabet med dig. Ja. Der er jo det der lidt kliché-agtige talemåde, at man er sum af ens bekendtskaber-agtig. Altså, jeg kan virkelig godt lide det, du siger med, at man skal søge forskelligheden i sine relationer. Ja, for jeg synes også, det siger noget om den person, man er. Altså, hvor kompleks man tillader sig selv at være og blive set som. At man ikke nødvendigvis nøjes med kun at have én gruppe venner. Altså, nogen, der bekræfter en i de ting, man allerede ved om sig selv. Men også, at man tør at være sammen med nogen, der udfordrer en. Og der
giver plads til, at man kan opdage nye ting ved sig selv. Og sådan noget. Men jeg tror, det er en vildt vigtig læring at bruge sine veninder til det, de er gode til os, uden at det skal være sådan kalkuleret, men uden at forvente alt af en veninde. Altså, hun skal ikke både kunne være den, man fester med, og den, der sidder og tør ens tårer bort, og den, man sådan, taler filosofisk med. Eller, jeg synes bare, det er en proces at lære sådan, ens veninders kvaliteter. Mm. Altså, sådan, og det kan nogle gange være en... Tag tid. Hvad kan man sige? Hård fejl at lære, at man, fordi det kan også føre til skuffelser, hvis man forventer for meget af nogen, hvor de faktisk ikke har kompetencerne til at være den, der ringer hver dag, når man har brug for det, eller hvad den kan være. Ikke? Altså. Tænker I ikke også over, hvem der giver en energi? Og hvem der tager. Og hvem der tager den? Altså, fordi vi har sikkert alle sammen, begge kan give noget, men det der med at være i en relation med en veninde, som måske går mange år tilbage, og derfor holder man fast i den, og det her har ligesom altid været, derfor består det. Indtil man sådan vågner op en dag, eller man sidder i et selskab og tænker, okay, prøv at jeg er drænet. Jeg skulle bare sidde og lytte på dig. Altså, jeg kan ikke mere. Jeg bløder ud af begge ører. Ja, man var nemlig skrevet for længe, hvis der havde bare forhold. Det er svært at slå op. Men det er jo rigtig vildt. Og siden der var en gang, på, der gik på studiet, hvor jeg mødte en veninde, hvor vi klikkede. Men vi klikkede på noget, jeg ikke kunne lide ved mig selv, som var sådan den der negativitet. Altså sådan, det var der, hvor vi virkelig havde det godt sammen. Det er godt. Ja, og så var jeg sådan, puha, jeg kan ikke lide den her side af mig. Altså sådan, og det var det, vi havde sammen. Det er jo også igen tilbage til det der med, hvem og hvad giver en energi. Altså, hvad feeder man på? Hvor nogle mennesker kan give en noget, samtidig med, at de kræver rimelig meget energi af en. Ikke? Men at man... jeg ved ikke, men at det ligesom bevæger sig fremad jo. Altså, det er jo det er lidt det, der gør, tænker jeg, at vi bliver i et forhold, vi bliver i et venskab, vi bliver i en arbejdsrelation. Altså, at man bevæger sig fremad på en eller anden måde. Ikke?